Dobler af Erland Loe. Spørgsmål 1. Hvad er indledningssætningen i bogen, og hvordan hænger denne sammen med hovedpersonens trang til at slå et dyr ihjel? Han var ked af, at hans far var død, og en elg var bare tilfældig. Livet er bare sådan, at nogen skal dø, før andre kan leve. Spørgsmål 2. Hvad menes der med følgende citat på side 14? Den skole ser ud, som om den kan aflaste en hvilken som helst uleg. Hvad fortæller det om fortællerens holdning til samfundets institutioner på dette tidspunkt? Han kan ikke lide den idé med, at eleverne er fanget i lokaler, og lærerne har magten. Han føler, det er slaveri. Spørgsmål 3. Hvorfor tror du, at fortælleren føler denne samhørighed med kalven på side 15-17, og hvordan viser det sig? Det er hans eneste ven. Han kan godt lide, at den ikke kan snakke, da han jo ikke kan lide mennesker. Han snakker meget med dem, spiller med dem, han laver alt med dem. Spørgsmål 4. Hvad menes der med separationsangst nederst på side 19? Tror du, det er kalven, der føler separationsangst? Eller måske en anden? Han ser på kalven og ser den her separationsangst. Dog bliver det set fra hans synsvinkel, sådan at det faktisk er ham selv, der har separationsangst. Han snakker sådan igennem kalven. Spørgsmål 5. Hvad er det for en stilistisk virkemiddel, som forfatteren gør brug af ved at lade fortælleren mene, at skumlemænd repræsenterer det ypperste af menneskeheden, side 23. Det er ironi fra jeg-fortællerens side. Spørgsmål 6. Hvori består bytteaftalen med købmanden fra ICA, og hvordan kan fortælleren betragte det som en sejr for samler- og jægersamfundet, side 23. Han vil have noget fra det traditionelle samfund tilbage. Han vil have bytteøkonomien tilbage. Spørgsmål 7. Fortællerens kone forstår ikke, at fortælleren bor oppe i skoven, men hvilken forklaring vil du i forhold til oplysningerne, som gives på side 24-28, give på skovopholdet? Inddrag her de forskelligartede roller, som fortælleren ridser op, at han har nederst på side 25. Han vil være fri for hende, da han var træt af hende, og hans liv var kørt fast i de samme rutiner. Spørgsmål 8. Hvilken energi kan det udlejes på side 23, 24, 36, at fortælleren har lagt i sit eget liv og andre mennesker de sidste par år? Han kan ikke lide mennesker, og gennem de sidste par år har han lagt mere og mere afstand til mennesker, både på arbejdet, men også derhjemme. Spørgsmål 9. Fortælleren opsummerer således på side 37 om sit forhold. Problemet er naturligvis, at en og samme ting kan være medgang for den ene og modgang for den anden. Hvad menes der med det? Det menes, at da han jo bor i et telt ude i en skov, er det medgang for ham, men modgang for hende. Da han mener, at han vil få noget ud af at bo i en skov, og hun vil ikke få noget ud af det. Spørgsmål 10. Hvorfor er det, at konen er blevet ved med at besøge fortælleren i skoven? Og hvad er det for en videnskab, som der her gør grin på side 37? Hun har været trængt efter hans store fede. Spørgsmål 11. Hvorfor døbes kalven Bongo på side 34? Spørgsmål 11. Hvorfor døbes kalven Bongo på side 39? Hvad er det for et stilistisk virkemiddel, som der gøres brug af? Kalven døbes Bongo efter jeg-fortællerens far. Det var for at mindes faren, selvom faren aldrig har heddet det. Spørgsmål 12. Hvordan bruger menneskene skoven på side 40? Og hvad kan der heraf udledes om menneskernes forhold til naturen? Folk bruger stierne til at blive bekræftet, at de bor i et af de bedste steder i byen. De bruger stierne, som ikke er naturen, men kultur, altså menneskeskabt.
Spørgsmål 13. Hvad er det, fortælleren tidligere har været optaget af, og hvordan ser det ud i dag? Side 42. Før var han optaget af penge, men nu er han ikke optaget af noget. Han håber på, at han bliver optaget af noget en dag. Spørgsmål 14. Hvad mener fortælleren med, at han har været så kompetent på side 42 og 43? Opfatter han dette som positivt eller negativt? Tror du, overvej det følgende citat. Jeg har åndet kompetens og gradvist mistet mit eget liv. Nu kan jeg se, at sådan er det. Han har levet kompetent hele sit liv. Alt hvad han har gjort har været kompetent, og det ser han som negativt. Spørgsmål 15. Hvorfor er det måske for sent at redde datteren fra at være kompetent, men ikke sønnen? Side 44. Det er fordi datteren er for gammel, mens sønnen ikke er så gammel. Datteren er en begyndende teenager, mens sønnen stadig går i børnehave, og derved er der stadig håb. Spørgsmål 16. Hvordan er det, at fortællerens ophold i skoven skal redde hele familien for at være kompetente, tror du? Han mener, at det kan redde familien med hans fravær, så det skaber en uro og en ubalance i deres liv. Spørgsmål 17. Om faderens liv beskrives det sådan. Han var helt alene, min far. Han havde i store dele af sit liv min mor, men var alligevel alene. Side 45. Hvad fortæller det os om det moderne liv? At selvom man har en kæreste eller er gift, er man stadigvæk alene. Spørgsmål 18. Hvorfor genopfører Düsseldorf krigsslaget fra 1944 hjemme i sin dagligstue på side 62? Fortælleren inddrager her sin egen far. Hvorfor? Han vil genskabe hans fars død. Spørgsmål 19. Hvorfor er det vigtigt for fortælleren, at datteren holder fest, imens moren ikke er hjemme? Hvad er det sådan begivenhed giver en? Se side 71. Hun skal gå imod reglerne for, at hun ikke bliver for kompetent. Spørgsmål 20. Skoven optræder også i eventyrgenren. Hvad er det for et sted her, og hvordan kan dette genfindes i datterens klassekammerats fars svar på side 74? Hvorfor er skoven lunefuld? Han tager ud i skoven for at opleve det mystiske. Han starter hjemme og tager ud i skoven, men han bliver ude i skoven. Det går derfor ikke efter et eventyr med hjemme ude hjemme. Spørgsmål 21. Hvad menes der med, at skoven udgør et eget land med sin egen logik på side 90? Skoven lader sig ikke imponere, og herude kan man gøre, hvad man vil, og man kan være sig selv. Spørgsmål 22. Hvad er det for symptomer, Regus har på side 94? Hvordan kan han afvendes fra disse? Det rykker i hans arm. Regus har mistet knisten, og hans blik er fjern og pladsagtigt. Han har abstinenser. Det er børnefjernsynstid. Han spørger efter fjernsyn. Han skal underholdes for at glemme det, hvilket lykkes i anden gang. Spørgsmål 23. Hvad er det, fortælleren vil opnå ved at bo i skoven? Side 99. Han ved det ikke rigtig selv, men han skal være alene for at kunne opnå det. Spørgsmål 24. Fortælleren kan ikke lade være med at nynne bananer i pyjamasangen på side 115. Hvad fortæller det os om muligheden for at lægge samfundet og kulturen bag os? Det betyder, at han ikke kan lægge samfundet og kulturen bag sig. Det vil altid hænge lidt fast, og så er han også nødt til at gå ned. Og så er han også nødt til at gå ned til byen for at hente mælk. Spørgsmål 25. Den totempæl, som fortælleren vil bygge over sin far, hvordan skal den se ud, og hvorfor får den dette udseende? Side 116-117. Nederst skal der være et cirka 2 meter højt rytmeæg. Faren blev begravet med et. Og dernæst skal hans far sidde der, og så kommer jeg-fortælleren siddende på en cykel. Til sidst skal Bongo og Gregus være ovenover ham. De skal stå i skoven, så alle, som går forbi den, skal kunne se 3 generationer af hans familie.
Spørgsmål 26. Hvorfor opsøger højrefløjsmanden bossfortælleren i skoven, og hvorfor vil hans kone ikke med? Side 129-130. Fordi han ikke havde mere at gøre inde i byen. Hans børn var flyttet, og hans arbejde var det samme. Hans kone syntes, det var en dårlig idé, da hun godt kunne lide det moderne samfund. Hun var fast. Spørgsmål 27. Hvad menes der med, at hvis kompetencen ikke har indhentet ham, altså sønnen, så har han et godt fundament for at klare sig? Side 146. Det betyder, at han stadigvæk godt kan nå at blive revet ud af det moderne samfund, da han ikke er så gammel. De klokkeklare litterære spørgsmål. Spørgsmål 1. Hvad er det for en type af fortæller? 2. Hvad er det for en synsvinkel, som der er i bog? 3. Lav personkarakteristik af hovedpersonen. Spørgsmål 4. Hvad er temaet? Svar 1. Det er en jeg-fortæller, da den er skrevet i jeg-form. 2. Det er indre synsvinkel, da det er hans tanker, man læser op. 3. Hovedpersonen er en mand i 30-40'erne, som har en kone og 2 børn. Han havde et godt arbejde. Han er blevet aggressiv efter hans fars død og flyttede derefter ud i skoven. Han kan ikke lide mennesker. Han kan bedst lide at være alene. Han mener, at han er den bedste, og at han ved bedst. Han har også en stor penis. 4. Temaet er det, hvordan man skal bo i det moderne samfund.